Hvad er det? Nej, se, det er julemanden! Bor der nogle artige børn i det der hjem? Jeg har fået at vide, at Danmarks artigste barn bor her. Hvem er det, mon? Emilie, husk nu, hvad du lovede mig. Ho, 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 min lille ven. Er det Danilo? Skulle det være Danmarks artigste? Nå, jeg tror, det er dig, når du sådan peger på andre. Værsgo, min din lille ven. En hel sæk julegaver til dig. Ho, ho, ho. Glædelig jul, ho, ho, ho. Danilo, du hylder mig en sække på din as. Alt det, du siger næste år. Okay, så.